Så nåede jeg det lige. Der var lige et kvarter til min tog for færdig, så lige været en video. Gode billige tilbud for Lidl. Der er så billigt 10 kroner for 2 kilo. Der er så billigt 6 kilo kartofler og 30 kroner. Det er også billigt. Men jeg har så meget mad og så. Jeg har så meget ris, og jeg har 2 kilo løg, jeg skal stege. Jeg har også fiskefilet, forårsruller og alt muligt i min fryser. Så lad os spise de toast. Jeg vil uploade video. Game video. Op. Jeg burde egentlig ligge og sove nu. Altså de der to pizza toast, jeg har spist en gang, tror jeg. Og det var mange timer siden jo. Jeg burde ligge og sove nu. Ikke det her. Yes. Det var billigt, men jeg fik også købt 15. Så prøv lige at købe 4 eller 6 kilo kartofler. Lige i morgen, så skal jeg til at spise det de næste halve måned eller sådan. Så jeg har 2 kilo løg, jo. Så jeg kunne lige stege 2 store løg med det der til mig. Og så sådan noget karrieris. Så også 2 poser forårsruller. Så gode forskruller. Fiskefiléer så. Yes. Det kan godt være, jeg kører lige lidt mere Euro Truck Simulator. Det der ProMods, det kører faktisk okay på min computer. Det der ProMods senere vil køre. Og også fordi alting er på low. Så, jeg var ved at falde i søvn, så jeg skulle lige have en pause. Og lige uploade en game video mere. Nej, så skulle jeg tage Lidl og købe 6 kilo kartofler til 30 kroner. Yes, det er de der toast her. Det er ligesom billige spejpøls med lidt ost, tomat. Skal købe 4 kilo kartofler, 20 kroner. Men lad mig nu bare spise det der ris. Yes. Min computer larmer, sådan sov jeg nat her. Sov på den lyd her. Så meget larmer den. Sådan sov jeg nat her. 2-3 timer sådan der. Indtil vi ikke går, så burde faktisk gå i seng nu.